but not a... Damn Vi skal bruge det. Jeg tror, lidt senere, så kunne vi lave noget. Også bruge det. Vi skal lave sådan en baggrundsspil. Jeg bruger 2 minutter, hør ikke? Jeg bruger lige overgade, så jeg skal ikke vente, at jeg skal lage det. Jeg var lige overpræget med brugt. Det var jo meget. Og du bruger hvad? Brugt brøndsøj? Nej, det Mikkel, vi starter lige med at samle alt sammen. For ellers så ved de ikke, hvem du skal gå med. Jeg skal vide det, jeg bliver nødt til det. Jeg er allerede bare i gang. Okay. Nu skal vi!